Jeg har 60 dage til at gøre min side hustle, søvnvirksomhed Respirer til en succes. Alt imens jeg bibeholder en sleep score på 100%. Hvis ikke, så drejer jeg nøglen. Et af de spørgsmål, jeg ofte stiller mig selv er, bruger jeg min tid på en måde, der stemmer overens med mine mål og prioriteter? Og svaret er ikke altid helt lige til. Både fordi ens mål og prioriteter ændrer sig med tiden, men mest fordi der er så mange ting, som konstant prøver at stjæle din fokus og tid. Algoritmer er designet af nogle af de klogeste mennesker i verden, med et mål: at holde dig på platformen så længe som muligt. Det er alt for nemt at blive komfortabel i, fordi det er kun din egen disciplin og viljestyrke, der er vejen til ikke at blive fanget i det. Og det vil nok altid være work in progress. De seneste par år har jeg skåret utroligt mange af de ting, der holder mig distraheret fra mine mål væk. Af den grund er jeg også mere selvsikker i processen, end jeg nogensinde har været. Ikke misforstå mig. Jeg kan jo heller ikke holde mig fra den nye sæson af The Last of Us. Til gengæld er min tid på en Counter-Strike server opbrugt. Mit indtag af alkohol stort set ikke eksisterende. I hvert fald så skal jeg nu have en god grund til det. Fordi det er distraheringer, og fordi det ikke stemmer overens med mine mål.